Det her er Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov, det 8. december. Noget blødt gled hen over hendes hånd. Halvt i søvne prøvede hun at gribe fat, men det gled fra hende. Noget varmt lå ved siden af hende, og det var der, det bløde var. Fortumlet åbnede Maja øjnene, men det hjalp nu ikke så meget. Alt var hvidt. Maja prøvede at sætte sig op, men væsenet havde lagt en hale over hende, og den holdt hende godt på plads. Hun skubbede hårdt til klippegulvet og fik sat sig op. Forundret så hun på væsenet ved siden af hende. Det var langt længere end hende selv, men det største chok var, da hun så dens hoved. Det var lige så stort som en af kurvene over i Allions hytte, og en lige så blændende hvid som Majas eget hår. Så hvid som sne. Maja rakte forsigtigt ud efter den og lagde hånden oven på dens lange snude. Med ét åbnede den øjnene og afslørede nogle ravgule klumper, der stirrede lige ind i Majas isblå. Overrumplet stirrede Maja tilbage med store øjne. Vi stirrede på hinanden i få sekunder, før væsenet gik i gang med at slikke Maja over hele hovedet, så det dryppede ned på det ujævne klippegulv. Hov, nej, vent, stop, det kilder! Underligt nok følte hun ingen frygt ved det enorme dyr, der så let som ingenting kunne tage hende imellem sine kæber og bide fast. I stedet var der en besynderlig følelse af hjem. Med et sidste grin skubbede hun væsenet snud væk. Hvad er du for en? Spurgte hun undrende, og væsenet gøede et højt bjef, der rungede gennem grotten. Maja smilede med kæben faldt til jorden, da hun hørte en blid stemme i hendes indre. Maja sprang op og tog hundens hoved i sine hænder. Er du en hund? Var det du sagde? Talte du lige til mig? Kan du tale? Kan alle hunde tale? Spørgsmålet kom så hurtigt, at Maja næsten ikke kunne følge med selv. Hunden lagde hovedet til den ene side og så spørgende på hende. Maja sukkede. Nej, det gør du. Så den ene fik hun aldrig fuldgjort. Grotten bag ved hundens store hoved blev mere og mere utydelig. Maja rykkede øjenbrynene og gned sig i øjnene. Men grotten blev bare mere utydelig. Nu blev hunden også utydelig. Langsomt gled grotten væk, og pludselig var der en blå himmel at se. Sneen faldt lige så stille og dækkede hendes bare fingre. Men de var ikke blå eller rystede, selvom vejret var lige så koldt, som det var i grotten. Ved hver udånding gled der små dampskyer ud af hendes mund. Ved et højlydt bjef vendte hun sig om og blev væltet ned på sneen af hunden. Nogen grinede, og nogle sekunder undrede Maja sig over, hvem det var, før hun opdagede, at det var hende selv. Stop nu, det kilder, Lopis. Hold nu op, grinede hun og skubbede til hundens enorme snude. Fodtrin i sneen. Nogen kom løbende. Maja vendte sig mod lyden, og så en lille skikkelse kom løbende. Først genkendte Maja ham ikke, fordi han ikke havde sit orange, gule og røde tøj på, men så kom han lidt tættere på, og hun genkendte den spidse næse og brune hår. Allion, udbrød Maja, og han kom tættere på, men samtidig blev det igen sløret. Det hele blev udtværet. Pludselig så de ravgule øjne ind i Majas, og hun blinkede overrasket. Da hun åbnede øjnene, var hun tilbage i grotten, med hunden lige foran sig i præcis samme stilling som i den underlige skov. Langsomt rækte hun ud efter den og lagde en hånd på den snude. Lopis, viskede hun med et lille smil og lagde panden mod hundens. Hun smilede til den og begravede hovedet i den store hvide pels. Hunden gned hovedet mod hende og pev lavt. Hun trak sig lidt væk og ædede den over nakken. Lopis, var det et minde? Spurgte hun med et stort smil. Hun gned hunden bag ørerne, og den slikkede hendes kind. Så sukkede hun. Hvorfor er det, at alle dem, jeg møder, kender mig? Spurgte hun. Allion prøvede at fortælle mig mit navn, men skete der alt muligt, der enten forhindrede ham i det, eller sørgede for, at jeg ikke kunne høre det. Kender du Allion? Hunden knurrede, og Maja løftede øjenbrynene. Bryder du dig ikke om Allion? Det kan da ikke passe, sagde hun forundret. Er du jaloux? Lopis bjeffede, så det rungede i grotten, og Maja kunne svære på, at hun så flere dråber løsrive sig fra nogle stalaktitter, der stak ud i loftet. Da hun så på Lopis igen, havde han rejst sig op på sine fire ben. Han luntede hen til snevæggen, og det gav Maja et nyt spørgsmål. Hvordan kom du egentlig herind? Sneen i åbningen havde ikke rykket sig en tomme. Lopis rettede stolt ryggen og lovrede med halen, før han løb ind i hulen. Maja spærrede øjnene op. Lopis, vent på mig, råbte hun, og løb alt, hvad hun kunne efter hunden. Da hun endelig kom frem, stod Lopis og ventede på hende. Se ikke sådan på mig, udbrød hun forpustet. Du har også fire ben, så går det jo dobbelt så hurtigt. Da hun havde fået vejret, så hun op i loftet. Der hvor hullet var i loftet, var der ikke noget sne. Den var allerede ved at blive fyldt op igen, men Maja fik en idé. Hun strakte armene op og nåede næsten kanten af hullet. Men kun næsten. Nedtrykket lod hun armene falde ned igen. Hun så på hunden. Måske ville hun træde op på den, og så komme ud. Men så skulle hun jo forlade den. Maja sukkede. Hvad havde hun tænkt sig? Lopis gik omkring klippen og snusede. Hun stod lidt og betragtede ham, før hun gik hen til ham. Hvad leder du efter? Spurgte hun nysgerrigt, men Lopis ignorerede hende.
Pludselig gødede han højlydt og skrabede jorden. Med et højlydt bjef gravede han, så jorden sprang til alle sider, og Maja løb lidt væk for ikke at blive begravet. Så samlede Lopis noget op i munden og gav det til Maja. Hun så forundret på den. Det var en krystal. Det var så 8. december, og der kommer til at være 24 afsnit. Så hvis du gerne vil læse flere historier, gå ind på martha.skov.dk.